Søren Østergaard er i øjeblikket ved at lave en rapport, der skal klarlægge, hvorfor der er så få indvandrere, der slår igennem i dansk fodbold. Og et af de store problemer er den danske trænerkultur, som idrætsforskeren kalder konservativ. Søren Østergaard er i øjeblikket ved at lave en rapport, der skal klarlægge, hvorfor der er så få indvandrere, der slår igennem i dansk fodbold. Og et af de store problemer er den danske trænerkultur, som idrætsforskeren kalder konservativ. Så kommer lidt mulighed, det er Albertej, der gør det til 1-2'er. Bringer altså med langt. Her kvarterer han altså med Martin Bernburg og Bødker igennem. Bødker for at afslutte, men nej. Så lykke. Og så en mulighed. Bayern Fetai 1-0 til FC Nordsjælland. Jeg er tilbage, og så kan han så spille Fetai fuldstændig fri til en sikker scoring. Og Bayern Fetai, han er ellers venstrebenet, men og stor mulighed der. Bayern Fetai 1-0 til FC Nordsjælland. Han kan fortsat spille. Martin Bernburg, så vi kender ham. Han bruger hans krop, han bruger hans fysik. Jeg vil sige, det er hans fortjeneste, fordi den skal bare lægges ind af Bayern Fetai. Det der, det er fantastisk angrebsspil. Men hvor er det enormt langt spil af Esbjergs defensiv? Jeg er nødt til at sige det, Christian. Pokalfinalen fylder den. Og så er der en mulighed igen til Bayern Fetai 2-0 til FC Nord på Farum Park. Og der er det altså også tilladt at takte og komme i vejen for bolden. Der blev gået til Ståle. Der er Bayern Fetai, snupper den fra Lucena lidt for let, og her kan det blive 3-0. Det gør det der. Fetai ligger. Dejlig udspil, vi skal Bayern Fetai. Der er han altså stærk mand. Han sidder så godt igennem. Glider faktisk af der på Lucena, selvom Lucena faktisk er først på bolden. Inddeling i Farum, indtil vi nærmer os de absolut sidste sekunder. Men så Brian Priske, ny fejl af pointdeling i Farum, indtil vi nærmer os de absolut sidste sekunder. Men så Brian Priske, ny fejl af ham. Niklas Pedersen, det er godt stukket op i dybden der til Bayern Fetai. Kommer også udenom Sonny Aabsen 2-0. Og på den rigtige side af Mads Riber, lister ind i midten. Og så er der ikke så meget at sige om, hvad skal man sige, duellen Fetai-Riber. Han er bare hurtigere. De kan slet ikke holde ham på farten, Bayern Fetai. Det er ikke første gang. Vi ser at bare løber fra dem. Nej, og vi jo... Riber er rutsjet. Det er en god aflevering frem til Fetai. Stefan Andersen på mellemrum her, men kommer sådan set ud af at få blokeret. Men det gør han ikke alligevel. Prøv at se her. Hvad sætter bolden hen til Bernburg? Der holder Holmen væk og får så spillet denne her aflevering. Ja, det er godt lavet. Godt udnyttet af Fetai her. Og Stefan Andersen, han bliver jo altså også solgt af sit forsvar. Det gør han. Men altså, det er klart. Og godt spillet der, Bernburg. Til Bayern Fetai, og han får bare lov. De giver ham simpelthen lov til det. Her ser vi brysttæmningen, løber så i en bue og kommer tilbage. Jesper Olsen tænker ikke worst case, Mark Pedersen gør heller ikke. Og så er han fuldstændig fri. Slår simpelthen både Mark Pedersen og Jesper Olsen på hurtigheden. Men mønsterangreb og... Prøv lige at se et mål, det taler vist nærmest for sig selv. Det der, det er ren akrobatik. Først bliver det lige hævet der ryggen. Mark Pedersen bliver lige hævet op til smash, og så skal jeg love for, at han får kroppen og støttebenet og det hele med op. Meget, meget, meget smukt udført af Bayern Fetai. Det løb her for Fetai kommer stormen ind i den her. Han scorer sit 9. sæsonmål, og dermed så går han op på siden af Martin Berg. Her glimrende kombinationer, og Bayern Fetai alene igennem mål i den her sæson. Vip fra Bille til Bayern Fetai, der kommer igennem, og Bayern Fetai scorer. Bille, det er et godt løb, han starter allerede. Der må man bare sige, der er de for tunge. Så jeg synes, det er fuldt fortjent. Det er fuldt fortjent, de kommer foran. Tobias Mikkelsen fikserer lige Jon Jønsson, og den lomme dykker på. En ny chance. Fetai, der er næsten frit mål. Og mange spillere foran, og Lasse Heinz laver først en rigtig god redning, men er så prisgivet anden gang, og Nicky Billy flot, og han sætter sin holdkammerat op. Og køligt af Bayern Fetai. Man kan let komme til at tænke for meget. Den der på en god dag. Vi får den her, Bayern Fetai. Det kommer hurtigt, og den brækker væk fra Lasse Heinz. Ja, flot mål. Tim Larsen, tror jeg det er, der måske bakker lidt for meget, men han er selvfølgelig også bange for, at den ryger hen over ham. Og så spillet af Nikolaj Stokholm. Bayern Fetai, og så er han fuldstændig fri. Og Bayern Fetai. Dybt ind bag ved 4-linjen i Sønderjysk og får lagt afleveringen ned. Og med 2 korte driblinger, så kan han kanonere bolden op i nettaget.
og lidt passivt forsvarsspil. Selvfølgelig det er jo lige smule heldigt, at han glider fri, fordi han har ikke fuld kontrol på bolden, men der tager han et rigtig godt træk. Og så en god afslutning op i nettaget. Her, som har haft et flot indhop, og så Fetai. Har kæmpet lidt med selvtilliden, men har fået scoret her i foråret. Andreas Laudrup her, som har haft et flot indhop, og så Fetai. Har kæmpet lidt med selvtilliden, men har fået scoret her i foråret. Fantasia for sønderen Nikolaj Stockholm. Altså sønderen her. Ja. Bayram Fetai. Han får sendt til retur. Da det ikke er en Brøndby-spiller, der får fat i returen, og han er lige ved at nappe den også. Man kan så sige, at der bliver Bayram Fetai også belønnet for at løbe tidligt ind i feltet. Vi ser ham allerede der, han er inde i feltet, og det burde egentlig give et omspark, men det er marginaler. Godt fuldt op af Bayram Fetai. Glimrende aktion af Bayram Fetai, så står der 1-0 til Lyngby. Vi har ikke set ret meget til makedonerne her. Lyngby og er det Vendelbo her, der kigger et hovedstød, og så er han altså hurtigt over den. Det er godt tænkt af Fetai. Ja, fordi han tiger den også lige op til sig selv. Der fanger han i høj fart faktisk. Og Anders Christiansen, Bayram Fetai. Og et spark for Bayram Fetai! Det er godt mål det her! Og Bayram Fetai... Han bare tager chancen, og det er jo fantastisk godt sparket. Rigtig langt udefra. Og så en flugt op i målhjørnet. Og det er jo spektakulært, at en mand med fortid i Nordsjælland nu kan træt Lyngby. Fetai. For en prik ind. Det er genialt. Bayram Fetai prikker den ind over i det lange hjørne. For at undgå nedrykning. Prøv lige at se. Det ser meget enkelt ud. Nej, ved du hvad, det er rent faktisk genialt lavet. Han sparker den rundt omkring forsvarsspilleren her, og Sasa regner overhovedet ikke med, den kommer derover. Nu får vi en vinkel her bagfra. Det er godt lavet. Åbæk godt forlænger det her til Fetai, og så er der reduceret. Absolut ud af ingenting. Bayern kom en lille smule mere ind i det, men stadigvæk så er det Midtjyllands egen skyld, at de kommer i den her situation, og nu skal begynde at tænde for bilen igen, så at sige. De har virkelig taget